Mikkel, en 2-1 sejr over Næstved, hvor meget betyder det her? Det betyder rigtig, rigtig meget. Kom godt fra start med en sejr, og så oven i købet mod en af dem, vi konkurrerer med i forhold til nedrykningsdrengen lige nu i rækken. Så sindssygt vigtigt 3 point, og det lover rigtig godt. Og vi har jo spillet de fleste af vores træningskampe på kunsten hernede ved Masby Enge. Hvordan var det så at komme ud på græs igen? Jamen, det er altid lidt en svær måde at komme i gang på, når man har været på kunststof. Og så kommer over på græs, banen er lidt tungere, banen er lidt blødere, og man skal lige vende sig til at spille lidt køre helt så godt, som det har gjort i træningskampene og på kunststofbanen. Så man skal lige bruge de der ekstra sekunder på at tømme bolden, og så det blev lidt nervøst i dag, det kunne man godt se, men vi fik den som sagt en sejr, det var det vigtigste. Næste var startet med en lille hurtig angriber i første halvleg, så tidligt i anden halvleg, der skiftede det ud til en stor, stærk fysisk angriber. Hvad betyder det for jer nede i forsvaret? Jamen det ændrer jo selvfølgelig kampen og den måde, som vi skal tænke på nede i forsvaret. Altså vi skal tænke lidt mere på at være lidt mere påpasselige, når Mikkel Jensen var inde, fordi han er en lidt mere hurtig spiller, som godt kan lide at løbe ned bag os. Og så ændrer det fuldstændig kampen, når de sætter en fysisk stærk angriber ind, som vi skal slås med. Så det var lidt mere vigtigt, at vi begyndte at skubbe ind under hinanden godt og gav en fuld skaldduel sidst. Men vi klarede det. Kan vi fortsætte de her positive takter? Nu bliver det i hvert fald til en sejr. Kan vi fortsætte den, når vi møder Fremad Amager i næste uge? Jamen, jeg synes, det er vigtigt at tage med, at vi spiller os til nogle gode muligheder. Altså, vi flytter bolden godt rundt i perioder, og når vi gør det, så får vi også skabt overtal og kan komme til chancer. Det er noget af det, vi skal tage med. Vi spiller lidt nervøst i dag nogle gange i perioder, hvor vi bruger lidt for meget tid på bolden og måske træffer de forskellige beslutninger. Men der er mange, mange positive ting at tage med herfra.